Vi genoptager forhandlingen kl. 15:00. Vi genoptager forhandlingen kl. 15:00. Mødet blev afbrudt kl. 9 og genoptaget kl. 12. Mødet blev afbrudt kl. 9 og genoptaget kl. 12. Kampen blev afbrudt på grund af regnvejr. Kampen blev afbrudt på grund af regnvejr. Kampen var ulige fra begyndelsen. Kampen var ulige fra begyndelsen. En, 3 og 5 er ulige tal. En, 3 og 5 er ulige tal. Den, som gætter tallet, vinder. Den, som gætter tallet, vinder. Hvis man deltager i lotto, skal man gætte den rigtige kombination af 7 tal. Hvis man deltager i lotto, skal man gætte den rigtige kombination af 7 tal. Jeg deltager som frivillig i en forening til beskyttelse af dyr. Jeg deltager som frivillig i en forening til beskyttelse af dyr. Jeg er medlem af fagforening. Jeg er medlem af fagforening. Hvor har du lært dit fag? Hvor har du lært dit fag?